nu har vi valgt en lille hyggelig vej, hvor det slinger lidt, og jeg har mit kamera derom, der illustrerer det og sådan noget. Det er jo fordi, jeg vil gerne tale lidt om det der med, at man ikke bare skal fra A til B. Jeg lægger mærke til, at du laver mellemgas, og du elsker at manipulere gearstangen, og kan du prøve at sætte lidt ord på den der måde, det er at køre sådan en bil? Ja, man skal jo mærke lidt, hvad bilen den gerne vil. Mikkel, tak fordi vi måtte komme. Velkommen. Normalt så siger vi jo ikke, hvor vi er henne, fordi de fleste mennesker, der har fine biler, de er bange for, at der skal komme banditter og stjæle dem. Men det her, det er jo en forretning, og vi er heldige at være gæster hos Birkerød Biler. Mikkel Teilmann, som er bilentusiast, det kan man tydeligt se på hans hyggelige garage, men også Ferraristo, og har haft mange Ferrari'er. Og i dag, der forholder vi os til din prydsperle, den her vidunderlige 308. Jeg prøver at forklare 308'ernes stamtræ og 308'ernes hierarki, og jeg vil gerne have, at du forklarer, hvor den her hører til. Hvor længe har du haft bilen? Jeg har haft den i lige knap 10 år. Wow. Ja. Kan du huske, hvad du gav for den? Det kan jeg godt. Du skal ikke sige det, men du kan formodentlig sælge den for det dobbelte i dag. Ja, det er tæt på. Det har været en god forretning at have en 308. Og det her, det er en af de allerfineste. Ja, det er en glasfiber. Ja. Men desværre ikke desværre, men det er en amerikanermodel. Den helt rigtige, det skal jo være med tør sump, en europæermodel, ikke? Ja. Men du er en flot sølv. Det er det næstbedste, det her, ikke? Altså som et lille indklip i den her historie, der sker jo det, når man møder et menneske og siger, hvad for en bil har du? Jeg har en Ferrari. Nå, hvad for en Ferrari har du? Hvis de nu siger en 308, så troede man måske, at samtalen sluttede der. Men det gør den jo slet ikke, for der er man nødt til at sige, jamen hvad for en 308? Og jeg har forsøgt herovre på et whiteboard, ligesom en skolemester, at illustrere det, jeg kalder 308'ernes hierarki. Så 308'eren kommer, fordi man i samarbejde med Bertone havde lavet den, der skulle være fortsætteren til Dino, den der hed 308 GT4 Bertone Dino, og den blev ikke rigtig den store succes, og så måtte man i panik få lavet en ny bil i samarbejde med Pininfarina, og i 1975 kommer den 308 GTB Gran Turismo Berlinetta, og den var lavet i det, der hedder VR, altså Vetroresina, det betyder glasfiber på italiensk, og den hed dry sump, tørsump, og den kom i Europa, og den vejede lidt over 1000 kilo og havde 255 heste, og det er den, alle gerne vil have. Den var der ikke ret mange af, og ret hurtigt så kom der en 308 GTB Vetroresina wet sump på det amerikanske marked, altså fra tørsump til vådsump, og de er lidt mindre attraktive. Man vil stadig gerne have den, fordi det er en glasfiberbil, men man vil hellere have en tørsump, end have en vådsump. Den havde også lidt færre heste. Uha. Så viser det sig ret hurtigt, at det er ret dyrt at lave dem i glasfiber. Så går man over til at lave den i stål, så bliver den lidt dyrere, også lidt mindre, så bliver den lidt tungere, også lidt mindre eksotisk. Den kommer i 76, hedder 308 GTB. Den er nu stål, den er stadigvæk på det europæiske marked dry sump, og tilsvarende kom der i USA, men nu med wet sump. Og man vil selvfølgelig hellere have en europabil end en amerikanerbil. I 77, for at gøre 308-kalkylen endnu mere ublidelig, så laver man nu GTS, altså den med det aftagelige tag. Der er både en EU og en US. De har begge to stålkarosserier, de har begge to wet sump. Så sker der det på grund af miljøhensyn, i særdeleshed på det amerikanske marked. Man er nødt til at gå fra karburator til indsprøjtning. Så der kommer i 80, der kommer den, der hedder GTB og GTS Injection. Og der ryger hestekræfterne helt ned på 205 på den amerikanske bil, og den er der selvfølgelig ingen, der vil have. Og det gør, at salget går fuldstændig i stå, og man må i panik introducere en ny motor, som kommer her til at hedde Quattro Valvole. Så i 82 kommer der både GTB og GTS med den nye 4-ventilede topstykke, og så får man hesten op igen på 240 anstændige. Så i hierarkiet vil man selvfølgelig helst have en 75 Europa tørsump 308 GTB glasfiber. Det er toppen af kranseganen. Så rækker det ellers derned af, men pudsigt nok, og derfor laver jeg lige den her lille illustrative pil, pudsigt nok vil man jo hellere have en Quattro Valvole, end man vil have en IR. Og for at gøre det yderligere forvirrende, så kommer der så som en knopskydning herover, der kommer den, der hedder 208T, som man lavede til det portugisiske og det italienske marked på grund af skatteregler. Så lavede man 2 liters i stedet for en 3 liters med turbo. Den havde næsten de samme tal, men den kunne man jo ikke købe i resten af markedet. Og det hele skal I huske startede heroppe med GT4'en, som ingen ville have. Og hvis det skal være helt vildt, så herover på toppen af toppen, der er Michelotto-bilerne, som er skræddersyede rallybiler. Og på den måde er det helt uoverskueligt. Så næste gang du står med en Ferraristo, som siger, hvad for en bil har du? Jamen, jeg har en 308. Ja, men hvad for en 308? Tak fordi I kigger med. Jeg håber, I bliver klogere. Jeg købte den, fordi jeg var helt vild med farven. Ja, der skal vi ikke lige dvæle ved det, for de fleste siger, at den Ferrari skal være rød. Men du har haft mange røde Ferrari. Ja, og man bliver lidt træt af det. Ja. Det gør man. Ja. Altså, de falder jo ud med alt det andet Ferrari, der er, ikke?
Så jeg synes, det er fedt, at man adskiller sig lidt udskiller sig med farven. Ja, og så har du jo gjort det, som ganske få mennesker gør. Du har klistermærketunet. Ja, den er også blevet hurtigere. Ja, er den ikke det? Det kan man godt mærke. Det giver lige 2% på top. Ja, det giver lidt. Hvor har du det her design fra? Jamen, det er faktisk min skiltemand, der har hjulpet med at finde det på nettet, hvor vi har googlet sølvfarvet racer Ferrari. Ja. Og så dukkede der 250 GTO op, der dukkede noget Monza SP2 op med den gule stribe hen over fronten, som vi så synes, det ville passe skide godt til. Det ser også pissefrækt ud. Hvorfor nummer 7? Det er mit lykketal. Ja. Ved du, at min folie grabbede Ferrari sidste år nummer 7, det var fordi, det var Stirling Mosses nummer. Det lagde jeg mærke til, og jeg tænkte sgu ikke over det, da jeg satte nummeret på. Må jeg spørge til kofangeren, eller hvad skal man sige, aeroploven, bunden dernede, hvad hedder det stykke overhovedet? Hedder det et eller andet? Ja, jeg tror, jeg frontspoiler. Ja. Du har valgt den lille? Ja, den sad på, da jeg købte den. Jeg har faktisk skovlen til den også, man kunne sætte på. Ja, hvor der findes en lidt mere moderne, måske lidt mere sporty. Effektiv. Ja. Jeg kan klart bedst lide den. Det kan jeg også. Det ser ældre ud. Og den er også mere praktisk, når man skal over bum. Når man skal ud på landet. Ja. Og forklar også lige 14-tommer. Det er jo ikke alle, der har 14-tommer. Nej, de er jo født med 14-tommer, og rigtig mange har pillet 14-tommerne af og sat 16-tommer på. Eller, de kommer til at se nyere ud. Ja, lavprofildæk og bedre vejbeliggenhed. Men jeg kan godt lide det der old school look med ballondæk. Med ballondæk og lidt mere sejlende køreegenskaber. Ja. Og forklar lige mig og os, hvad det er for nogle små telltales, der fortæller den skarpsindige betragter, at det er en glasfiberbil. Der er jo et par sladderhanke. Ja, man kan altid se det på A-stolpen her, som har en samling mellem tag og... Det er faktisk der, hvor metalbilen er ude i et her? Ja, så der kan man altid se det. Og så kan man også se det på bagkofangeren, hvor baklyset normalt sidder i blinklyset. Sidder det i midten, men på glasfiberen sidder det nede i bagkofangeren. Okay. Så det er egentlig... Så man behøver ikke at gå hen og banke på den? Nej, det gør man ikke. Og Mikkel, når den her er født som en Amerika-model, så har den jo, for det havde man i Amerika, nogle meget, meget store, sådan nogle elastomer-kofangere. Ja. Dem må du pille af? Dem har jeg pillet af, ja. Så den er i en proces med at blive, sådan i hvert fald designet, europæificeret? Ja, lidt mere Europa-look. Ja. Ved du, jeg har indtryk af, at stort set alle, der har en 3.8 fra Amerika, de starter med det, fordi det ser bare så meget bedre ud. Det pynter helt vildt, ikke? Ja. Har du nogensinde set en Lamborghini Countach med amerikaner-kofanger? Nej, men jeg kunne ikke forestille mig, at det er så grimt, at det sviger i øjnene. Ja. De europæiske biler er altid smukkere. Det er det. Skal vi ikke køre en tur ind? Jo, synes jeg. God idé. Vi kører en tur. Mikkel, jeg tager lige sikkerhedssele på, fordi man risikerer, at der er en eller anden karen, der sidder og kigger med og bliver sur. Jeg ved aldrig. Skal vi lad os køre en lille tur i din vidunderlige bil. Hvor skal vi køre ind? Den vej. That way. Yes, please. Hvad er det ved 3.8'eren, der gør det til noget særligt for dig? Fordi du har efterhånden haft et par stykker. Det er jo sådan, vi har lært hinanden at kende, faktisk. Ja. Jeg synes, det er det var det i hvert fald, en overskuelig pris at komme i nærheden af en Ferrari på, ikke? Ja. Nu er de så også blevet dyre. Ja. Men... Ja, det kan vi måske lige starte med. Altså sådan en glasfiberbil her, har du en fornemmelse af, hvordan vil du prissætte den, og nu vil du ikke sælge den, men hvis du skulle sælge den? Så ligger den nok lige omkring 1 million. Ja. Måske lidt over, ikke? Ja. 1 million, 1,2 i den stil, ikke? Og jeg hiver ikke bukserne af dig, hvis jeg sagde, at du gav under det halve, da du købte. Ja, det passer meget godt. Så har det været en billig bil, jo. Ja, det har det. Så, men det er også en dejlig størrelse bil at have, og den kører sgu godt. Man tænker ikke over, at den er 50 år gammel snart. Nej, de kører forbløffende godt. Og jeg har jo prøvet at have mange biler, og jeg har haft mega svært ved at finde ud af, hvad den røde tråd skal være, fordi jeg elsker gamle biler, ikke? Men det skal fandme være noget, man kan holde ud og køre i. Ja. Og det kan jeg ikke. Det kan man ikke i en gammel Porsche 356, eller der kører man sgu ikke en lang tur. Nej, det kan godt være, at den er mere charmerende, end den er praktisk. Ja, det er jo sindssygt smuk, ikke? Men den her,
Den kan man godt køre en lang tur i. Uden Hvor langt har du kørt i den? Altså, vi har været på alpetur sammen, du og jeg, så jeg ved, du har kørt langt. Ja, altså, 1000 kilometer er nok det længste i sådan et hug til Nürburgring. Ja. Nürburgring, ikke? Så... Men nu kører jeg til Italien her til sommer i juni måned. Ja, I skal på Brescia-tur. VF5 308, der kører afsted. Vidunderligt. Så... Nu har vi valgt en lille hyggelig vej, hvor det slinger lidt, og jeg har mit kamera deromme, der illustrerer det og sådan noget. Det er jo fordi, jeg vil gerne tale lidt om det der med, at man ikke bare skal fra A til B. Jeg lægger mærke til, at du laver mellemgas, og du elsker at manipulere gearstangen, og altså, kan du prøve at sætte lidt ord på den der måde, det er at køre sådan en bil? Ja, man skal jo mærke lidt, hvad bilen den gerne vil. Og tage hensyn til, at den ikke bare lige er til at sætte i anden gear og i tredje gear. Der skal lige lidt mellemgas til, og der skal tages hensyn til lidt. Men man kan jo også mærke, at man kører en bil. Det kan jeg sindssygt godt lide. Og det er vel det, der er kernen i den kærlighed, som mange mennesker har med klassiske biler? Man skal jo vende sig til det. Første gang man kommer ud og kører i sådan en her, så tænker man, hold da kæft, noget gammelt lort. Og den er jo heller ikke hurtig. Altså ikke i forhold til en eller anden trist batteribil? Det er den ikke. Men den er sjov at køre. Den udfordrer en lidt. Og med de her høje dæk, der skal der jo også styres lidt. Og... Jamen jeg bemærkede, nu var der et fartbump, altså det kører du hen over uden at tage foden af gassen, det kan man sagtens. Der er masser af frihøjde. Og... Jeg lægger også mærke til, Mikkel, at du konsekvent kører med klaplygterne oppe. Det er jo et valg. Ja. De fleste, tror jeg, I ser, hvad der kommer der, en sjov Auto Bianchi. Gul bil. Ja, gul bil, ja. Det er altså ikke noget, vi har aftalt. Det skete bare. Hvor er man heldig, ikke? Nej, de fleste kører med klapperne nede, men jeg synes også, at en vigtig del af bilens identitet er, at den har øjnene oppe. Jeg kan godt lide, når de er oppe. Jeg synes, det ser pænt ud. Og gental lige her, hvor vi har lige talt om det i pausen, men du skal på Teknoclassica Essen i weekenden. Ja. Med henblik på at finde... Nogle gule forlygter. Gule forlygter. Ja. Blandt andet. Og hvis der er nogle andre knapper og lidt småting, man kan bruge til bilen, så vil det jo være rart. Man kan altid finde et eller andet lækkert til sin gamle Ferrari på Teknoclassica. Der kommer formodentlig til at stå en masse 3.8'er med nogle horrible prisskilte i. Jeg håber, du lige tager et par billeder til mig. Det gør jeg. Da du købte den her bil, Mikkel, tænkte du så, bare den dog havde haft sorte sæder, eller faldt du med det samme for det her okseblodsfarvede interiør, for det er jo ret unikt. Altså, jeg faldt faktisk for, at den var sølvfarvet. Ja. Jeg havde jo en rød, og jeg var sgu blevet lidt træt af at have en rød Ferrari. Jeg ville gerne have en anden farve. Ja. Og så da den var sølv, det tændte mig. Den bevægelse, tror jeg, mange, der arbejder sig igennem nogle biler, de oplever. Langt de fleste af mit indtryk, de siger, at Ferrari, den skal være rød, og min første Ferrari, den skal i hvert fald være rød. Men så stille og roligt. Var det dejligt. Den måde, bilen bevæger sig på. Skønt, tak. Altså stille og roligt finder man ud af, at nu skal det ikke være rødt mere. Nej. Når man er til et Ferrari-træf, så er 90% af bilerne jo røde. Ja. Og så falder ens bil, især når man kommer i en 3.8, så bliver den umådelig kedelig at se på. Ja. Så fanger folks blikke på en 360'er, og en 430'er, og en 458'er, og en 3.8'er, det er bare noget... Bare en gammel bøger. Ja, det er det faktisk, ikke? Lad os lave 180 og gå tilbage igen. Og det vil jeg også gerne lige nå, at vi får talt lidt om, fordi det har jeg lagt mærke til, det er noget, du ofte gør. Du klistermærketuner. Ja. Og nu lader vi lige lidt gas med, at en bil kører lidt bedre, når der er klistermærke på, men det gør den jo. Det gør den. Men for dig er det også noget med at skille sig lidt ud? Ja, jeg kan godt lide, at de bliver lidt anderledes, og så kan jeg jo rigtig godt lide sådan noget, der har lidt motorsportshistorie, som man kan forbinde bilen med. Ja. Og i Ferrari-samfundet, uden at ønske at fornærme nogen, der skal der ikke ret meget til, før man stikker ud, fordi det er et meget konservativt samfund. Ja. Og i modsætning til andre bilsamfund, hvor man hot-rodder og laver om og tuner, og så er Ferrari-samfundet meget originalbåret.
der er det klart, når du kommer med sådan en som den her, så bliver den the belle of the ball, det bliver den, man taler om, det er den, der hele tiden står nogen og kigger på. Den deler vandene, ikke? Ja. Ja, for du støder måske også på nogen, der siger, det skulle du da ikke have gjort, Mikkel. Ja, der er nogen, der synes, det er synd, ikke? Ja. Det skal de heldigvis ikke bestemme. Nej. På den tur, vi skal til Italien, der er vi 3 3.8'ere, der er pakket ind i klistermærker. Wow. Så det bliver sindssygt sjovt. Ja, det bliver noget, man vender sig om efter. Ja. Du, er vi så heldige, Mikkel, at jeg måske kunne få lov til lige at køre en lille tur i den? Selvfølgelig. Så synes jeg, at du skal blinke ind, når lejligheden byder sig, så bytter vi lige plads. Det gør vi. Et hurtigt stop. Yep. Ej Mikkel, tusind tak. Det første, jeg lægger mærke til, det er, at det her rat er meget, meget slidt. Og der kunne du sagtens gå på Dino Parts eller et eller andet og købe et nyt rat, men det gør du ikke. Nej. Fordi du kan godt lide, at sådan skal det være. Ja. Det har jo også en del af historien. Ja. Og til de, der ikke er 3.8-kyndige, kan jeg sige til jer, at her der starter man med første gear nede. Det er en af de charmerende træk. Og når man køber en moderne Seat i dag, så har der været en lyddesigner på, for at få den til at lyde præcis sådan her. Karburatorlyden er en ganske særlig lyd. Ja. Man sidder i sådan en gammel italiensk sportsvogn her med forholdsvis strakte arme, men med underligt bøjet ben, og pedalerne er en lille smule offset over til højre. Ikke så voldsomt som de er i en Testarossa, men dog alligevel trukket over til højre, fordi der skal være plads til forhjulet og skærmkassen. Og så er man nødt til at have ryggen sådan lidt tilbage, ellers så føler man ikke rigtigt, at man kan være her. Og sådan en høj slank fyr som jeg skraver selvfølgelig imod loftet. Men det gør ikke noget, for det er en del af det. Ja. Og man sidder sgu godt. Ja, det gør man. Og man har fornemmelsen af, at man hele tiden skal være en lille bitte smule på rattet, og det er jo fordi bilen gynger og sejler på de store 14-tommer ballondæk, som er reproduktioner af gamle Michelin. Jeg ved, du lige har bestilt dæk, Mikkel. Prøv lige at fortælle om det. Hvordan foregår det? Fordi ja, men det er jo sådan et klassisk dæk, som man skal lede lidt efter for at finde, fordi de bliver ikke bare masseproduceret, så der bliver lavet sådan nogle batches. Ja. Og jeg har fundet mine i Spanien. Ja. Så dem går jeg og venter på, så de kan komme på. Dem vi kører på nu er 20 år gamle. og de er ligesom nye at se på. Det er vintage. Men de er lidt hårde. Ja. Så til sådan en lang tur til Italien, der er det nok klogt at sætte noget nyt på. De her Michelin hedder XVX eller XMX, eller hvad de nu hedder. Og det er sådan nogle super bløde, skægge ballondæk, hvor der ikke skal køres ret rådent i bjergene, før de begynder at pive og skrige, så man føler virkelig, at man er kong Gullerod og en rigtig rallykører. Ja. Man behøver ikke køre så stærkt, før det føles spændende. Før det bliver spændende. Ej, det var en vidunderlig oplevelse. For mig er det jo ligesom at møde en kær gammel ven, eller en smuk gammel kæreste. Og hvis jeg havde råd, så ville jeg have mig en 3.8 igen. Jeg synes, det er en af de aller skønneste for mig. Det er en dejlig bil. Jeg synes godt, man kan tillade sig at slå et lille slag for Luminition elektronisk tænding. Det gør altså en kæmpe forskel i gasresponsen og den måde, den reagerer på køreinputs på. Der er ikke noget huggeri. Hej Biltosser, den her film handler jo egentlig om Mikkels 308, men Mikkel fortæller stolt, at han har lavet Luminition dobbelttænding, eller lavet det lave, og så kom jeg til at tænke på, hvordan forholder du dig til det, Thomas? Det gør alle jo, det gjorde jeg jo også. Men er det en god idé? Jamen det er der mange, der gør jo, når det er, at man gerne er af med de gamle platiner, og man ikke gider at rende og justere dem hele tiden. Så man kan sige, servicemæssigt og kørebarmæssigt er det helt rigtigt at sætte dem i. Ja. Hvis du spørger mig som klassik, så... Jeg spørger dig jo som klassisk specialist og originalitetsrytter. Det skal du ikke spørge om, når det er sat i. Nej. Fordi skal det være helt efter bogen, så må det ikke være der. Nej. Men når der kommer sådan en bil ind og har det, kigger du så hen over det, eller er det noget, man accepterer, og så siger ejeren, jamen jeg har det originale hjemme, eller hvordan håndterer man det?
Altså, det skal sidde i, hvis der skal tages billeder af dem. Okay. Det skal det. Og det er fordi, de billeder ryger til Italien? Og det er fordi, de ryger til Italien, og vi risikerer, at de kommer retur og siger, at det kan I godt pille ud, det der skidt der, fordi det er ikke originalt. Og så kan vi tage forfra, og vi kan tage nye billeder. Ja, det koster også penge. Ja, det er jo det. Og det leder mig til, at vi lige med det samme her kan sige det, vi altid siger. Aldrig smid noget ud. Det skal man ikke. Mikkel har jo også købt en bil i Amerika. Han er stille og rolig, og det er der også mange Toyota-ejere, der gør. Han er stille og rolig ved at europæificere den med nogle andre kofanger, piller sideblink af, sætter de små europæiske blinklys på, og han har måske også lige, købt et Europa-speedometer. Hvordan er det i forhold til originalitet? Jamen altså, selvfølgelig originalitet er det jo ikke rigtigt, men det er jo fint nok at gøre det, for hvis du vil bruge din amerikanske bil i Europa, er det jo helt rigtigt at skifte speedometer ud til 1 med kilometer i timen, og det er jo også helt rigtigt at pille kofangerne af og sætte nogle europæiske på uden sidemarkeringslygter og med de store huller til nummerpladerne. Men gem lige reservedelene, fordi bilen kan meget vel være mere værd i USA. Og hvis man nu en eller anden dag vil bygge den tilbage igen, og man vil sælge den på auktion i USA og have mere for den, så er det mange rart, man har reservedelen. Tak for dit input, Thomas. Det er altid en fornøjelse at tale med dig. Og endnu en gang fik vi bare cementeret Thomas' mantra. Det har han fået tatoveret hen over brystet. Aldrig smid noget ud. Tak. Mikkel, må jeg ikke have lov at gratulere dig for din fantastiske... Nu kommer der også speedbump her, læg mærke til. Jeg sætter lige bare lidt ned. Den tog det er måske også meget godt. Nej, må jeg ikke have lov at gratulere dig for din fantastisk dejlige bil. Jeg håber og ved, at den kommer til at kaste lys og glans over mange forskellige Ferrari-sammenhænge og meets and greets og cars and coffees i den kommende sæson. Jo. Og jeg håber, du får passende respekt og credit for din klistermærketuning. Tak. Og jeg synes, det er vidunderligt at høre, at I er en flok lidelsesfælder, som kører til Brescia for at se starten på Mille Miglia i jeres Ferrari. Ja. Så respekt og kudos og chapeau og alt, hvad man kan sige. Og så vil jeg bare sige, you really made my day. Tusind tak for køreturen. Det var så lidt. Birkerød Biler kan I finde i Birkerød og på internettet. Og man er altid velkommen til at komme forbi og købe en gammel Renault Clio. Yes.